life after death. Every move I make, every single day, every time I pray, I'll be missing. Goddag og velkommen til endnu et afsnit af Sporløs. Vi er i dag taget til det altid solbeskinnede Valby for at besøge Charlie Jensen, der mangler en familiemand. Og vi kommer for at besøge Charlie. Hej. Jeg er Jeppe Hauge. Jeg kommer fra DR1, og du har anmeldt en person, du savner. Ja. Ja. Er det noget, vi kan snakke om? Ja, kom ind. Charlie, hvem er det, du savner? Det er min tvillingbror Jesper Jensen. Ja. Jeg har et billede af ham her. Det er ham, der har den hårde der. Ja. Og det er mig. Der er ved siden af. Okay. Vi ligner hinanden rigtig meget. Ja, det kan jeg godt se. Det, ja. Ja. Hvor lang tid siden er det, du har set ham? Hvornår så du ham sidst? Jeg er 4 år gammel siden 22 år siden. Ja, det er nogle år siden, kan jeg også se. Ja, så... Ja. Men skal vi så prøve at finde ham? Ja, det vil jeg gerne. Altså, jeg har prøvet at lede og søge efter ham inden folkeregisteret, og ja, de har bare sagt, at han ikke findes, så jeg frygter, at han er død, ikke? Så, Ja, jo, det kan jeg godt forstå for. så jeg føler virkelig, det er mit sidste udkald. Ja. Jo, men vi skal gøre, hvad vi kan for at finde ham. Det skal vi. Det er sådan. Er der ellers andet, I skal vide? Ja, hans fødselsdag ville være god, og han er. Jeg blev født et par minutter før ham, men altså, ja, det er bare fødselsdag 1 minut og sådan noget, men Ah, okay. 25. februar 1982, så... Okay. Ja. Jo, men vi skal gøre, hvad vi kan for at finde ham. Okay. Mange tak, ja. Det er sådan lidt. Skal jeg følge ud? Jamen, bare hold billeder, jeg skal til dem. Du må gerne tage med, hvis ja. Mange tak. Okay. Ja. Og efter at have kigget en masse gamle aviser igennem, har vi fundet ud af, at kidnapperne, der kidnappede Jesper, har taget ham med til Holstebro. Men da de fandt ud af, at de ikke kunne få nogen penge for ham, efterlod de ham foran en dør ved et hus i Holstebro. Ja. Vi har så taget til Holstebro Kirkeregister for at finde ud af mere om Jesper Jensen. Og hvad ved du om Jesper Jensen? Jamen, jeg kan se her, at Jesper Jensen rejste til Valby i 1997, hvor han startede på Københavns Idrætsskole. Og det er alt, jeg ved. Okay, mange tak for hjælpen. Det var så lidt. Det er en stor hjælp. Ja, og vi har så taget til Københavns Idrætsskole, hvor vi formoder, at Jesper måske har gået. Og vi har en her. Ingen kommentarer. Kender du Jesper Bertelsen? Ingen kommentarer. Nej. Ja. Kender du ikke Jesper Bertelsen? Ingen kommentarer har sagt det. Ja. Det gav så ikke nogen spor. Vi må finde på noget andet. Ja, vi må tage op til Valby Borgerrepræsentation. Så det gør vi nu. Det må være det eneste rigtige at gøre. Vi er taget til Valby Borgerrepræsentation, hvor vi har mødt Rasmus Frisnelle, der er formand for Valby Borgerrepræsentation. Og Rasmus, hvad kender du til Jesper? Jamen, jeg kender jo ikke Jesper Jensen sådan personligt, men jeg har hørt en del om ham. Ja. Hvor i hvilke sammenhæng? Jamen, jeg har hørt om, at han befinder sig over i den lokale fodboldklub, der hedder Frem Boldklub. Ja. Vil du mene, vi kunne finde ham, hvis vi tog derover lidt efter? Ja, jeg mener, han hænger ud i kafeteriet derovre og kommer mange timer derovre dagligt. Ja. Jo, men mange tak for hjælpen. Velkommen. Ja, tak. Vi er taget til Valby, nærmere bestemt Frem Boldklub, for at finde Hans Hermansen, der er formand for Frem. Og der kommer han. Goddag. Jeppe Haugaard, jeg kommer fra Sporløs. Jeg skulle høre, om du kunne hjælpe os med at finde en forsvundet person. Ja, jeg kan prøve. En Jesper Jensen. Kender du ham? Jo, Jesper Jensen. Ja. Jo, ham har vi faktisk som ansat herfra. Ja. Så møder jeg ham også tit i den daglige brug, så han bor lige i nærmere. Men jeg kan da lige give dig jeg har en adresse, hvis det er. Jo tak, det vil være... Gamle Køle Anvej, 275. Ja, det er Jesper. Det er Jesper. Jo, men det er vi rigtig, rigtig glade for.
Det var altså det. Kunne jeg få den med, eller skal vi? Jo, mange tak. Så må Tak jeg for held og det. lykke. Jo, tak. Ja, så har vi altså en adresse til Jesper her. Så der må vi hellere til at besøge Jesper. Charlie, vi har fundet din tvillingebror Jesper. Er det rigtigt? Vi har fået en adresse på ham. Og vi vil nu tage over og besøge ham for at høre, om han vil møde dig. Du skal være forberedt på, det er ikke sikkert jo. Okay. Efter alt i år. Men vi vil tage over og besøge ham nu. Og høre, om han gerne vil møde dig. Det var så lidt, Charlie. Ja, vi har så taget til Gammel Køge Landevej, hvor Jesper bor. Og det viser sig, at Jesper og Charlie rent faktisk bor i samme boligblok. Men nu vil vi gå ind og snakke med Jesper, hvis han er hjemme. Ja. Hallo? Ja, vi kommer fra Sporløst, og der er en i Valby, der leder efter dig. Kunne du gætte, hvem det var? Det ved jeg da virkelig ikke, hvem er. Det ved du ikke? Nej. Det er din tvillingebror. Charlie. Tvillingebror. Ja, Charlie. Charlie? Ja. Ej, hvor er det? Ja, han er hjemme lige nu, men kunne vi få lov at komme ind for, så vi lige kunne snakke med? Selvfølgelig kunne vi det. Jo, tak. Kom ind for. Der er en stol, der sætter ved bordet, unge mand. Jo, tak. Ja, Charlie han har let efter dig her, og så har han ikke kunne finde dig. Så han kontaktede Sporløs for at få noget hjælp. Fantastisk. Så vi... Hvor er min Charlie henne? Charlie han er hjemme lige nu. Han kan komme over og møde dig, hvis du har lyst til at møde ham. Det vil jeg så gerne. Du vil gerne møde ham? Ja, selvfølgelig vil jeg det. Jamen, så henter vi Charlie, hvis der er. Ej, jeg glæder mig allerede. Det forstår jeg godt. Ja. Jamen, så henter vi Charlie. Nu har vi snakket med din bror, og han vil rigtig, rigtig gerne møde dig. Så hvis du kommer med nu, så kan vi gå over med ham. Men selvfølgelig. Jamen, det lyder... Det er så din tvillingebror Jesper, og Jesper er din tvillingebror Charlie. Charlie, satan. Jeg har klippet den. Det går nok, jeg vil nej. Jeg har klippet den hjerte af papt. Den er gave til dig, din tvillingebror. Tak, I baggrund. Det er så lidt, Jesper. Tak, Jeppe. Det er så lidt, Charlie. Hvordan går det med dig, min bror? Ja, nu vil vi så overlade Charlie og Jesper til deres egen genforening her og give dem lidt tid sammen. Vi har ikke set hinanden i rigtig mange år. Så det var alt for Sporløst denne gang. Every move I